en gang til. Er I klar til at have en fest? Ja! Yeah! Yeah! Der mindre jeg en kæmpe oplevelse for jer. Det er en film, der har fået stående applauser til Cannes Festival i 10 minutter. Priscilla Presley har skamroset filmen også, så det bliver mega fedt. Men inden da, så vil jeg gerne byde velkommen til Brian Troy fra Elvis on My Mind. Kæmpe hånd! Thank you.